Et ældre ægtepar kommer op til lægen for at få en helbredsundersøgelse. Manden bliver først undersøgt, sendt tilbage til venteværelset, og derefter kalder lægen den ældre kvinde ind. Før vi undersøger dig, vil jeg gerne tale lidt om din mands helbred, spurgte han. Hvordan han havde det, og han svarede, at han var helt på toppen. I nat, da han skulle på toilettet og åbne døren, tændte Gud lyset for ham. Og da han var færdig at lukke døren, slukkede han lyset for ham igen. Nå nej, svarer konen. Nu har han tisset i køleskabet igen. Ha, ha. Før i tiden havde jeg at gå til bryllupper. Hver gang jeg var til et, kom samtlige gamle tanter og bedsteforældre hen og prikkede mig i siden, mens de grinte. Det er din tur næste gang. Det stoppede alt sammen, da jeg begyndte at gøre det samme til dem, når vi var til begravelser. Matematikopgaven. Far, kan du ikke hjælpe mig med denne her matematikopgave? Jo da, lille Emil. Hvad drejer det sig om? Jeg skal finde fællesnævneren. Har du ikke fundet den endnu? Den ledte vi også efter, da jeg gik i skole. Ha, ha. Og bryggeriarbejderen. Hvad er forskellen på en kamel og en bryggeriarbejder? Kamelen kan arbejde 14 dage uden at drikke. Bryggeriarbejderen kan drikke 14 dage uden at arbejde. Ha, ha.